Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Hvor er det dejligt at se dig. Se, jeg har tænkt over en ting, og det er, at noget af det, jeg har oplevet, og det er min egen erfaring, noget af det, jeg erfarer, det er, at de mennesker, der har allermest succes med det, de laver, de kan noget helt specielt, og de har noget helt specielt. Og det, der er meget spændende at tænke på her, det er, at jeg har lagt mærke til, at de her mennesker, der er meget succes, lige meget hvad fanden det er, de laver, de har succes med, så er de sultne. De er sultne. De har simpelthen kæmpe, kæmpe sult på livet. De har kæmpe sult på det, de gør. De har meget energi, og de bliver bare ved og ved og ved og ved. Og prøv at tænk på mennesker i dit netværk, der har succes med det, de laver. De er altså også sultne. De bliver ved, og de bliver ved, og de giver aldrig op, og de gør noget for det hver evig eneste dag. De står op om morgenen, så har de sig et mål, og så går de efter det. Og det kan godt være, at man går på kompromis med nogle andre ting. Og sådan er det desværre nogle gange at få succes med eller andet. Så er der nogle ting, som man måske ikke lige får passet og plejet så meget som andet. Men de er sultne, og de går efter deres mål. Og jeg arbejder rigtig meget med mennesker, der er i salg. Og jeg synes, at salg er noget af det aller vigtigste i en forretning. For det er sgu det, der gør, at alle de gode produkter og løsninger, vi har, de bliver afsat. Og salg handler jo meget om psykologi. Men en af de ting, jeg oplever, der karakteriserer de allerdygtigste sælgere, topsælgerne i virksomhederne og folk, der er rigtig gode til at sælge, det er, de er sultne. De kommer ud til kunder, de opsøger kunder, de ringer til kunder hver dag, de går ud og besøger eksisterende kunder, de opsøger nye kunder. Når de kommer ud på kundemøder, så er de sultne for at få afsat det, de har. Det vil sige, at kunden kan mærke, at man er passioneret, man er begejstret, man er energisk, og man har en masse energi, man giver videre, fordi salg handler ikke om at sælge. Salg handler om og få kunderne til selv at have lyst til at købe. Og det gør man blandt andet ved at vise, at man er interesseret i andre mennesker. Man er sulten, man har lyst til det. Man er glad, når man er sammen med andre mennesker. Man elsker sit produkt, man er passioneret for sit produkt. Så sult er altså noget af det allervigtigste. Og hvis du ikke er sulten, så får du aldrig succes. For det der med at arbejde med salg, eller du skal ud og sælge dig selv, eller din forretning, eller dine budskaber, eller hvad fanden du skal, gøre en kæmpe forskel, så skal folk kunne mærke på dig, at du har lyst til det, du laver. Du skal være passioneret, du skal være begejstret, og når du sidder derude, og kunden sidder og stiller nogle spørgsmål, og kommer med nogle købsignaler, så skal du slå til. Så kan du ikke bare sidde og passe og sige, nej, men det ved jeg ikke, jeg vender lige tilbage, og ej, hvor er det hyggeligt at møde jer. Se at komme op i energiniveau, fordi energi, det smitter. Og hvis der er noget, der sælger, så er der altså energi og passion og begejstring. Så jeg vil bare blive ved med at sige det, og jeg vil sige det fra nu af, og til nytårsaften og på den anden side nytår. Hvis du skal have succes, så skal du starte med at være sulten. Rigtig sulten. Ellers får du aldrig nogensinde succes. Vi ses, min søde ven. Hej hej. Smil!